til Kig Ind Mesterskabet 2005. Må jeg præsentere aftens kapelmester, Vicky Joes far, Peter Ringgaard. Velkommen her til Vild med Dans-studiet, som lige er blevet slukket for aftens udsendelse og gjort klar til jer. For i dag, der skal I igennem en benhård træning, hvor vi simpelthen kommer til at finde den bedste danser på Kig Ind. I kommer til at skulle igennem meget, meget kraftige danse. I kommer til at svede, som jeg aldrig har prøvet det før. I det hele taget bliver det hårdeste og det sjoveste, I nogensinde har oplevet. Til at hjælpe os med at danse her i dag, der skal vi møde en af Danmarks mest toptrænede dansere, mine damer og herrer. Han kommer her, Michael Preisler. Vi skal jo lige så stille have fundet frem til, hvem der skal kæmpe med hvem, og hvorfor. Det skal vi. Måske skulle vi lige starte med at fortælle, at det bliver jo et mesterskab delt op i 2 halvdele og en finale. Og vi lægger ud med en dans, som for mange er den sværeste, men også den sjoveste. Hvad er det, vi skal starte med dans i dag? Vi skal starte med en cha-cha-cha. Hvad er det, man skal lægge mærke til i en cha-cha-cha? Vi skal have nogle hurtige fodbevægelser. Vi skal have nogle skarpe trin, og vi skal have et frækt spil mellem manden og kvinden. Manden og kvinden, ja. Og det er jo simpelthen nøgleordet. Når vi har lært det, så skal vi over til næste dans, som er en meget, meget hurtig dans. En af de allerhurtigste danser, der overhovedet er. Inden for de 10 danse. Og det er jo en... Vi skal have vores jive. En jive, ja. Bare så vi kan komme til at svede lidt ekstra. Det er nemlig det. Og når man har danset de her 2 danse her, ja, så kommer vi så frem til at finde ud af, hvem der har fået bronze og sølv. Så udvælger vi 3 personer, som går i finalen, hvor så danser vi Vild med Kig Ind Mester 2005. Men vi lægger simpelthen bare ud med det samme. Vi vil gerne bede alle mænd og kvinder komme op på dansegulvet, og alle mænd stiller sig herover i en lang række her. Og alle kvinder stiller sig her på den anden side. Og nu skruer vi så tiden tilbage til, da dans blev opfundet. Dengang, at det var mændene, der bestemte i samfundet. Dengang, det var mændene, der inklinerede for pigerne. Fordi det, der er det vigtige, og det er ikke rigtigt, Michael, her, det er jo, at nu er I ikke længere moderne kvinder. Nu skal I gøre, som manden siger. Hvis I ikke gør, som manden siger, så kan man nemlig simpelthen ikke danse det her danse her. Det er manden, der bestemmer i det her danse her. Er det ikke rart, mænd? Og sådan er det, og det er jo sådan, at manden han går over og vælger en kvinde. Skulle det ske, at 2 mænd vælger den samme, så er det kvinden, der bestemmer, hvem hun vil danse med. Lidt ligesom et Paradise Hotel møder dans. Og vi ligger ud herover hos den stærkeste mand på holdet her. Han vælger her, kysser på kinden, og så frem her, og vi klapper alle sammen for første par på gulvet her. Par nummer 1. Lad os bede om par nummer 2. Ellers bliver de så generede, mens vi går her. Gammel kærlighed i ryster ikke, det må jeg se der. Lad os få næste. Vi har fået 2 par. Nu tager. Hvor er det godt. Og der kan se, I kender hinanden rigtig godt. Manden med vesten, han går og vælger festen. Herovre på den anden side. Hvor er det strålende. Så har vi så Don Juan der med det røde mavebælte. Værsgo. Strålende. Endnu en Al Pacino der. Værsgo. Det sorte par har vi her. Dejligt. Ja. Sådan. Det latinske par har vi der. Og så kommer direkte fra Argentina. Der har vi Juan Prenito. Der er en, der går efter guldet. Han går efter guldet. Har vi holdets Jesper Skibby her, eller er det en Erik Pejdersen? Vi ved det ikke. Men i hvert fald var det et godt valg herover. Og til sidst, der har vi El Capo di Tutto il Capo. Sådan der. Så er der 3 piger tilbage, og det betyder så, at vi skal have lavet nogle hold her. I danser sammen her. Jamen, det der sker nu, det er, at i løbet af de næste 45 minutter, der vil I alle sammen udvikle jer fra at være ikke-dansere til at være super cha-cha-cha-dansere. Og under kyndig ledelse af Michael, værsgo at gå i gang. Tak for det. Vi starter lige så stille med at kigge på lidt grundtrin, og der starter vi hver for sig, så I slipper for at træde hinanden over tæerne lige med det samme. Så ja, godt. Lad os kigge lidt på vores grundtrin i vores cha-cha-cha. Starter venstre fod, går frem på venstre fod, lægger vægten tilbage på højre. Er alle med nu? Nej, det tager vi bare en gang med. Er alle med på venstre? Godt, så langt så godt. Så frem på venstre fod.
tilbage på højre. Og så siger vi til siden, samle og til siden. Så for søren. En gang mere. Klar. Nu vi siger frem, tilbage, siden, samle, siden. Ja. Starter på takt nummer 2. Klar. 2, 3, 4 nu. Go, go. Cha, cha, cha. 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 Og så laver vi en lukket dansefatning her. Drengene tager fat med venstre hånd, pigerne med højre. Husk, at pigernes hånd kommer ordentligt op, så der er plads til kronjuvelerne heroppe ovenpå. Godt. Og drengenes højre hånd lige rundt om det nederste af pigernes skulderblad. Sådan. Klar. Drengene klar med venstre, pigerne klar med højre. 2, 3, 4, nu. Go, go. 1, 2, 3. Go, go. Siden, samle siden. Go, go. Cha, cha, cha. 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 Go, go. Der er nogen, der er begyndt at improvisere lidt her, kan jeg se. Vi krydser foran ind i vores New Yorker. Drengene krydser foran med venstre. Pigerne krydser foran med højre. Nu. Første gang. Cha, cha, cha. Anden gang. Cha, cha, cha. Tredje gang. Cha, cha, cha. Drejer hver vores vej rundt. Og cha, cha, cha. Ja. Ganske udmærket. Den tager vi lige en gang mere, hvis det er okay med jer. Klar, vi krydser foran. Nu. Kryds foran. Gå. Cha, cha, cha. Kryds foran. Gå. Cha, cha, cha. Tredje gang. Så drejer vi rundt hver vores vej. Og cha, cha, cha. Ja, se en gang her. Når vi drejer rundt, så går vi igennem her, så går vi hver vores vej rundt. Væk fra hinanden, og så sammen til siden. Jeps. Efter drejningen, efter tredje gang, så er der lige cha-cha-cha, inden vi drejer. Nemlig. Så vi har tredje gang cha-cha-cha den her vej ned. Tredje gang cha-cha-cha, og så går vi hver vores vej rundt. Og cha-cha-cha, lige præcis. Lad os prøve det en gang. 3 New Yorkere. Ja, jeg sender min assistent rundt og hjælper lige om lidt. Klar? Kryds foran, nu. Kryds foran, gå og cha-cha-cha. Den anden hånd. Og cha-cha-cha. Tredje gang. Og så er det rundt hver for sig. Og cha-cha-cha. Sådan. Lad os tage det hele forfra. Vi har vores grundtrin. 2 af dem. Kun 3 New Yorkere nu. Ja. Så den fjerde, jeg har set, hvad jeg skal se, når jeg når til den fjerde der. Ja. Så bliver det til gamle Mutti, når vi først er kommet derhen over. Så vi har grundtrin. Nu. Go, go. Cha, cha, cha. Go, go. Cha, cha, cha. Igen. Go, go. Cha, cha, cha. Go, go. Kryds foran nu. New Yorker. Go. Cha, cha, cha. Anden gang. Cha, cha, cha. Tredje gang. Spot turn rundt. Og cha, cha, cha. Sådan. Godt. Jeps. Se, vi skal have lidt stil på den her jo nu. Så holdningen, den går ikke, at den sidder hernede. Hvis det nu havde været det med orgel og hele svineriet der, så kunne vi godt være helt hernede og inde med hinanden. Men nu er det ikke familiefesten lige nu. Så vi skal en lille smule højere op med armene her. Så drengene har en lidt mere fast armstilling her. Ja, sådan der. Piger, I skal have fat i drengenes overarmsmuskel her, i deltoideus heroppe. Rups. Hvis man ikke har nogen, så forestiller man sig det bare. Der er god visualiseringssans her, det er jeg helt overbevist om. Peter, vi skal bede om lidt chat. Ja, igen. Så en god, stærk herre her.
Ja. Klar. 2, 3, 4 nu. 2, 3, 4 og 1. 2, 3, 4 og 1. 2, 3, 4 og 1. Gå, gå, kryds foran nu. Præsenter jeres partner, drenge. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, og vi drejer rundt. Og forfra nu. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, kryds foran nu. Præsenter partneren, drenge. I må godt bruge jeres frie hånd til at præsentere pigerne med. Og drejer rundt. Forfra nu. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, vi krydser foran. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, og vi drejer rundt. Forfra. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, vi krydser foran. Og tja, tja, tja. Foran igen. Gå, gå, og spot turn rundt. Forfra. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, tja, tja, tja. Gå, gå, krydser foran. Første gang. Anden gang. Tredje gang. Og drejer rundt. Og forfra nu. Gå, gå, tja, tja, tja. Hvordan er det gået? Godt. Det er gået godt. Har I danset før? Nej. Jo, til firmafesten sidst. Det er, er han en god partner? Jeg synes, han er god, ja. Er han god til at føre? Ja. Du fører simpelthen rigtig godt. Tak. Er det godt også det i det daglige, eller er det første gang, du har prøvet at bestemme? Det er første gang, jeg får det. Hvordan tror I, jeres chancer er i aften? Jeg kan se, det er jo hårde konkurrenter rundt omkring. Konkurrenter. Vi går efter guldet. De går efter guldet, sådan skal være. Giv lige vores hold her en kæmpe applaus. Og så tak skal I have. Jeg vil også godt lige se vores meget eksotiske par herovre. Jeg har lagt mærke til, at I har virkelig gået op i det her. Hvad laver I egentlig på Kig Ind? Nej, vi arbejder ikke på Kig Ind. Nej, hvor arbejder I henne? Vi arbejder på Mantra. I arbejder på Mantra. Og hvad er det? Det er reklamebureauet for Kig Ind. Det er reklamebureauet for Kig Ind. Det er derfor, I ser sådan lidt. Det er derfor, I er sorte. Er det derfor? Ja, det er derfor, I hænger sammen. Det er det. Er det den latinamerikanske mantra-stil, du har der? Det er det, vi har valgt som vores stil på Mantra, ja, sådan gennemgående. Ja. Så jeg er bare et eksponent for noget, vi alle sammen står for, kan man sige. Hvad vil jeres udtryk være i dag? Hvis I nu var en bil, hvilken slags bil vil I så være? Så tror jeg, det vil være en helt åben cabriolet. Det er det jo gerne, men vi har valgt at lægge vores stil frem. Open cabriolet, og du er så mere en Volvo Amazon, eller hvad? Ja, måske en Seat Leon. En lille kvikkert. Men gå ned og nyde det alle sammen, og så om 5 minutter mødes vi her til dagens første turnering. Og det er jo faktisk første gang, at vi skal afholde en turnering, som ikke er med professionelle dansere. Jeg synes, det ser lovende ud. Jeg er sikker på, at vi får en meget, meget værdig Kig Ind-mester her. Men vi vender tilbage om et øjeblik med turneringen i en cha-cha-cha. Normalt så er det sådan, at man har op til 4 uger til at lære alle grundtrinene, og derefter har man 1 uge til at lære en ny dans. Når man kommer længere hen i Vild med Dans, så har man så 1 uge til at lære 2 danse. Se, nu ved vi jo, at det her det er Kig Ind, så derfor så er det på en lidt anden måde. De er vant til korte deadlines, og derfor er de også klar til at gøre det på et helt urimeligt kort tidsperspektiv. Det betyder, at de har haft 45 minutter til at lære den første dans. Og det er jo cha-cha-chaen. Cha-cha-chaen med de svære trin, den flirtende samspil mellem de 2 par, og hvem er bedre til at gøre det, end de par, vi ser derude. Mine damer og herrer, må jeg vel lov til at præsentere de modigste dansere for at Kig Ind nu i en cha-cha-cha. Og nu, for første gang
nogensinde. Efter blot 45 minutters træning er vi klar til en cha-cha-cha. Værsgo! Tells me that we're married, no. All I know about touching gold drops like a row of domino. Leave this show, I'm gone. Take my coat and make a bow. I don't know where to go, just run down to Mexico. Picking up Kiora, too much pina colada. Who is this senora? Do not remember nada. If only I knew how I came in my posada. My head is hot like the Sierra Nevada. Og vi siger tak til aftens cha-cha-cha og stiller om til den ensomme dommer, der sidder herovre, som er klar til at overrække den første karakter. Og hvad siger du, Thomas Evers Poulsen? Jamen, jeg synes, det var rigtig dejligt. Det var en rigtig, rigtig smuk ting, det her. Så jeg giver 10 point. Så må jeg spørge jer, hvorfor er I så ihærdige? Det er min partner. Hun er overlang rutine, der gør, hun driver mig med frem. Så jeg må give alle æren til min partner. Jeg kan se, du giver den hele armen. Nej, det er rouge. Det er rosen simpelthen her. Synes I, er det den nemmeste dans, I har danset indtil nu? Klart. Det er simpelthen bare for nemt, det her. Sammen med det her den nemmeste i dag, ja. Lige om lidt, om 45 minutter, der skal I jo igennem den næste dans, og det er jo så en jive, verdens hurtigste dans. Hvad siger I til det? Jamen, vi har et benarbejde, der kan bære det, så vi er faktisk trøstningsfulde. Netop med den dans, det er vores favorit. Det er godt. Vi siger tusind tak til vores par her, til vores fremragende præstation med en cha-cha-cha. Og nu går vi så i danseskole igen sammen med Michael. Nu skal der danses jive. Til vores jive skal vi bruge vores chassé-trin. Hvis vi starter til venstre, så har vi siden, samle, siden, og til højre siden, samle, siden. Venstre siden, samle, siden, siden, samle, siden. 1 og 2, 3 og 4. 1 og 2, 3 og 4. Og fat på partneren. Godt. Vi starter op mod mig heroppe, det vil sige drengenes venstre, pigernes højre. Vi har chassé op mod mig og chassé tilbage igen. Nu. 1 chassé og 2 chassé. Lad os bare stoppe der efter de 2 chassé. Vi skal have sat vores rocktrin med os. Jeg kan godt se, at der er nogen, der er ivrige. Det er okay. Klar. Nu. 1 chassé og 2 chassé stå. Ja. Så drengene skal gerne slutte herover på højre fod, pigerne slutter over på venstre fod. Drengene krydser venstre om bagved, pigerne krydser højre om bagved, og vi siger rock, rock. Ja. Yeah. Og så er vi klar en gang mere. Chassé op mod mig. 1 chassé, 2 chassé, kryds bagved frem. 1 chassé, 2 chassé, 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 bagved frem. Siden samle siden, siden samle siden, bagved frem. Siden samle siden, siden samle siden, bagved frem. 1 og 2, 3 og 4, 5, 6. 1 og 2, 3 og 4, 5, 6. 1 og 2, 3 og 4, 5, 6. Ja. Yeah.
Skal vi have lidt musik med til det? 5, 6, 7, nu. 1 chassé, 2 chassé, go, go. 1 chassé, 2 chassé, go, go. 1 chassé, 2 chassé, go, go. 1 chassé, 2 chassé, forfra. 1 chassé, 2 chassé, go, go. 1 og 2, 3 og 4, 5, 6. 1 og 2, 3 og 4, 5, 6. 1 og 2, 3 og 4, forfra. 1 og 2, 3 og 4, 5, 6. 1, 3, 4, 5, 6. Uden arm. Gå, gå, tilbage igen. Forfra. 1 og 2, 3 og 4, 5, 6. 1 og 2, 3 og 4, 5, 6. Uden arm. 2 chassé. Og tilbage under arm. Forfra. 1 chassé, 2 chassé. Gå, gå. 1 chassé, 2 chassé. Lasse's trombone. That's Lasse's trombone. Nu har jeg også fået varmen her, så nu har jeg behov for sådan at få det lidt ned i tempo igen. Så derfor så laver vi lige en lille figur mere. Det kan vi godt tåle. Gud. Ja, der skal jo være sådan lidt, så vi skiller forne fra bukken, ikke? Vi laver en lille figur her, hvor vi starter med at krydse om bagved. Krydser venstre fod om bagved, drenge. Pigerne krydser højre fod om bagved. Vi siger kryds bagved, gå og til siden. 3 trin. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Godt. Se, pigerne de har jo allerede forsøgt det her med at dreje i den her dans også. Det skal drengene også nu. Vi går 2 trin rundt. Vi går ind mod hinanden. Vi siger gå og gå. En gang mere, så vi skal simpelthen vende ryggen til hinanden her. Drenge, I står med venstre fod om bagved. Pigerne står med højre fod om bagved. Drengene går til siden på venstre, pigerne til siden på højre. Og vender ryggen til vores partner. Sådan der. Nemlig. Skal vi prøve med lidt langsom musik først? Lad os gøre det. Klar? 5, 6, 5, 6, 7, og 1 chassé, 2 chassé, go, go, 1 chassé, 2 chassé, go, go, ud under armen, 2 chassé, go, go, tilbage under armen, så åbner vi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, drej rundt, 9, 10, 1 chassé, 2 chassé, forfra, 1 chassé, 2 chassé, og 1 chassé, 2 chassé, og ud under armen, og tilbage under armen. Åbner op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Drej rundt. 9, 10. 1 chassé, 2 chassé. Forfra. 1 chassé, 2 chassé. 1 chassé, 2 chassé. Og ud under armen. Og tilbage under armen. Så åbner vi op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Drej rundt. 9, 10. 1 chassé, 2 chassé. Forfra. Og ud under armen. Tilbage igen. Og åbner op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Drejer rundt. 1 chassé. Se, gå, gå. 1 chassé. Se, gå, gå. 1 chassé. 2 chassé. Gå. Ud under armen. Og tilbage under armen. Åbner op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Drej rundt. Godt. Ja, yeah. det var en af de hårde, den her, hva'? Det er godt nok. Der skal være noget at øve på, også når I går herfra, jo, ikke?
Mine damer og herrer, vi er nået til semifinalen her i Vild med Kig Ind mesterskabet. Og vi så dem jo alle sammen før. Veloplagte, virkelig sexede cha-cha-cha. Nu skal vi se, om de kan klare den hurtigste af de 10 danse. Det er naturligvis jiven, som der er tale om. Jiven, som rejste her fra USA over til Danmark og hele Europa, og blev den pæne version af Jitterbug. Mine damer og herrer, tag godt imod alle vores modige dansere. Her kommer par nummer 1. Og byd velkommen til par nummer 2. 5, 6, 7, 8. Par nummer 3. Og par nummer 4. Par nummer 5. Og par nummer 6. Og par nummer 7. Mere veloplagt end nogensinde. Par nummer 8. Og her er det musikken, vi har spolet tilbage. Og par nummer 9. Og par nummer 10. Og par nummer 11. Par nummer 12. Så er det simpelthen med at tage plads på gulvet, fordel jer godt ud over det hele. Det her er jo noget af det sværeste, man kan opleve, nemlig at danse alle sammen på gulvet på en gang. Men heldigvis, der er det jo kompetente folk, som er her. Og nu, mine damer og herrer, kan vi byde velkommen med kapelmester Peter Ringgaard med semifinalen i aften her i en jive. Værsgo. Og dermed fik vi sat punktum for Jive semifinalen her. Så vil Michael og jeg nu stille os her sammen og finde ud af, hvilke 3 par, der er videre. I mellemtiden så får vi lidt spændingsmusik over for Ringgaards Orkester.
Så er vi klar. Dommeren har talt. Michael har talt. Det er vurderet ud efter det helt dansetekniske. Vi ser nu en panorering hen over alle de forventningsfulde par. Hvilke 3 par skal gå videre i finalen? I finalen, der fungerer på en ganske anderledes måde, i og med, at man bliver bedømt efter en skala på 1-8, og alle I andre, I vil så blive dommere. Pointen vil så blive lagt sammen, og den, der sammenlagt har fået flest point, er den, som er vinderen i aften. Afstemningen kommer til at foregå på den måde. Normalt, når vi laver udsendelsen Vild med Dans, så er det jo seernes stemmer, bliver lagt sammen med dommernes stemmer, og vi får så i øresneglen at vide live, hvem der går videre. På samme måde vil jeg nu gå forbi jer, og så vil Michael sige stop, når jeg kommer til et af de par, som skal videre i konkurrencen. Jeg vil nu gå hen, og Michael han vil så stoppe mig. Jeg vil gå hen og stille mig her, og så vil jeg bevæge mig langsomt med min lykkehjulsarm. Og du siger så stop, når jeg rammer nogen, jeg skal. Og vi stopper. Vi stopper. Her har vi par nummer 1. Og I der var ude midt på scenen. Og Michael, jeg tager min lykkehjul sammen og går videre. Jeg skal nok lige løfte den lidt højere om armen her. Der er spænding på. Jeg mangler det der lyd fra lykkehjulet. Ja, den er der ikke. Og vi stopper der. Og vi stopper her til det. Par nummer 2 er I blevet. Så mangler vi bare par nummer 3. Bare lige for spændingen skulle vi gå lidt herover. Så hvad sker, hvis vi går herover? Er vi klar? Lykke vi sammen. Og vi stopper der. Og vi stopper. Er det her? Ja, det er. Det er her, vi stopper. Dermed har vi fået vores 3 finalistpar, som nu får 10 minutter til at finde ud af, hvilken dans de vil danse i finalen. For det er jo sådan, at her i finalen, der skal man jo... I finalen, der skal man jo danse sin yndlingsdans, og man har altså sagt 10 minutter til lige at træne op sammen med Michael ude bagved. Alle jer andre er nu dommere. Christine, vil du være sød at fortælle om, hvad der foregår? Det, der sker, det er, ja, de bliver kaldt frem, ikke sammen, med et par efter et, og skal altså danse solo her på gulvet. Danser solo på gulvet. Efter det, så vil Michael komme med en karakterbedømning af dem, og samtidig så skal I gøre op af jer selv, altså parvis, hvad I vil give dem på en skala fra 1 til 10. Christine kommer så op til mig og fortæller, hvad det sammenlagte tal er blevet. Det lægger vi sammen i sidste ende sammen med Michaels tal og finder så ud af, hvem der bliver bronze, sølv og guldvinder her i aften. Er I trygge ved det? Ja, det skal nok gå. Har I allerede nu nogle idéer om, hvilken dans I kommer til at danse? Ja. Den nemme. Hvad var den nemme? Eller den mindst svære. Bette cha-cha-chaen, altså en cha. En par nummer 3, de laver altså en cha-cha-cha. Hvad siger par nummer 2? Hvad tænker I på? Jeg tror også, det bliver en cha-cha-cha. Det bliver en cha-cha-cha, den er I faldet for. Er du enig i det? Ja, der er manden bestemmer, det ikke sådan? Hvor er det godt. Det er jo allerede par nummer 2, og herover er det så par nummer 1. Hvad tror I kommer til at danse? Jeg vil lade David Ove bestemme, tror jeg. Vi tager en cha-cha-cha. Altså 3 gange cha-cha-cha. Mine damer og herrer, vi er tilbage igen om 10 minutter med finalen i Vild med Kig Ind. For ganske få timer siden startede 12 håbefulde dansepar ud. 2 konkurrencer gik igennem, en cha-cha-cha og en jive, og 3 blev fundet værdige til at gå videre af vores skrappe dommer. Vi skal nu opleve dem i finalen, hvor de alle sammen har valgt deres yndlingsdans, nemlig en cha-cha-cha. Mine damer og herrer, giv en rigtig, rigtig varm velkomst til par nummer 1 her på dansegulvet.
par nummer 1 her på dansegulvet. Fantastisk. Hvordan var det egentlig at være nummer 1 her på dansegulvet? Det var en stor fornøjelse. Stor oplevelse. Kan man mærke presset, når man står derude af den første, der skal på dansegulvet? Det må man sige ja til. Det kan man. Ja. Men det er jo ganske kort tid, jeg har haft til det, og lad os se, vores skrappe dommer har at sige til det. Hvad er det, man skal lægge mærke til i en cha-cha-cha? Også selvom man kun har danset i 45 minutter. Ja, i cha-cha-chaen er det jo absolut, ligesom alle andre danser, også rytmikken, vi kigger enormt meget på. Den var jo fin jo. Der var masser af rytme i. Vi skulle måske lige have lagt en tælling før på alle trinene, men I holdt den konstant i hvert fald. Så hatten af for det. Der er jo et tegn på, at I hvert fald kan høre, hvor rytmerne ligger så. Så er det jo bare et spørgsmål om lige at finde ud af at få dem placeret rigtigt så derfra. Men det er jo rigtig godt. Detaljer, ikke? Ja, lige præcis. Det er detaljer. Lige præcis. Der skal være plads til forbedring jo. Og en anden ting, vi selvfølgelig kigger efter, det er lidt strakte ben en gang imellem. Men det er noget af det, der tager rigtig lang tid. Så det kunne der godt være mere af. Det, der var enormt lækkert at se, det var, at du formåede at spille rigtig flot op til din partner der. Så skal vi sådan lige have, jeg kunne sige, sådan lige efter de første par trin, så blødte du en lille smule op der, og så kom der lidt mere rytme igennem hele kroppen. Jeg synes, der var lidt Ebbe Eskildsen over dig. Det synes jeg er helt klart. Men alt i alt rigtig godt arbejde på kort tid. Ja. Skal vi på en skala fra 1 til 10 komme med en vurdering? På en skala fra 1 til 10. Par nummer 1. Jeg vil godt være med til at give et stort syvtal. Tak skal I have. Værsgo at sætte jer over og nyde det. Ja, og så er det jo op til alle vores dommer herover, som i dag agerer danske seere, at simpelthen at komme med deres votering. Og Christine Bille, hun vil nu gå rundt og skrive op, hvad første par skal have. Mens hun gør det, så vil jeg faktisk introducere andet par. Andet par står herude, og det er måske det par, som har valgt at klæde sig mest rigtigt på til en cha-cha-cha. Der er simpelthen det rigtige hår, det rigtige guld, en perfekt højde, helt strakte ben. Med andre ord, de er så klar her som andet par i finalen. Mine damer og herrer, her kommer de. Par nummer 2. Don't stop. I'd like to play a little game with you. A little game especially made for two. If you come close, then I will show you how. Closer, closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me, honey, honey, thrill me. Don't care even if I blow my top, but honey, honey, don't stop. Nummer 2 på gulvet. We've never played this little game before. En fantastisk cha-cha-cha. Kostymerne, smilet, stilen, det hele var der. Det gik jo meget godt, gjorde det ikke? Det gik rigtig godt. Det gjorde det faktisk. Ja, men jeg kan bare ikke få vejret. Var der nogen fejl på et tidspunkt? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det kørte. Nej, der var et enkelt med hånden kom for højt, så tror jeg, det var i orden. Hvad siger I til vores David Ove her i dag? Ja, men det er jo, som han selv siger, der er jo tegn for, eller der er jo detaljen er med hånden der og armene, der præsenterer partneren rigtig godt. Og igen, holder rytmen fin. Ligger måske en lille smule forkert, rent tællingsmæssigt, men der er rytme i jer. Men som rent performancemæssigt rigtig godt. Det kommer ud over scenekanten, og det er jo altid det, vi gerne vil se. Så hvad taler vi om af point her? Ja, men der kommer et flot 9-tal. Et 9-tal. Ganske glimrende. Tak til par nummer 2. Og så er det jo op igen til vores skrappe dommer, nemlig vores publikum her, at komme med deres vurdering. Det er jo sådan, at dommerens stemme her bliver lagt sammen med publikumstemmen. Skulle det være pointlighed, så er det publikumstemmen, som er afgørende. Og dermed så er vi klar til en cha-cha-cha. De står herude og venter med et spændende nummer, der kunne have været opført hvor som helst her i verden. De har valgt i dag at iklæde sig en meget farverig vest. Det skal blive spændende at se, hvordan det går. Nu vil vi præsentere par nummer 3 i en cha-cha-cha. 2, 3. Dance your cha-cha, bala, chili, cha-cha. Dance so feel your body hot. You got another shot. Feel your
dance, so feel your body hot. You got another shot. Feel your body, shake your body hot. Par nummer 3 i højt humør. Aftens sidste cha-cha-cha. Hvor det fø omkring med juveler og alt. Der bliver virkelig gået til, når I danser, hva'? Ja, det må man sige. Det må man sige. Og ja, hvad skal vi sige? Kostymerne, det er der i hvert fald ikke noget galt med. Det hænger simpelthen bare sammen. Ja. Det er helt sikkert. Og der blev kæmpet til sidste rytme her. Så selvom der var lidt usynkronitet i trinene en gang imellem, så var du god til at vise vejen og trække den videre. Så ja, og juvelerne faldt også, men der holdt du hovedet koldt. Ikke noget med ned og samle dem op og for at gå videre. Så det taget et iskoldt overblik hele vejen igennem. Der var lidt overblik der. Ja, det synes jeg, der var. Og det bliver jo belønnet med en høj karakter, formoder jeg. Ja. Altså, der var jo lige den der samhørighed, ikke, som der er videre og skal arbejdes lidt på. Så der er en 6'er der. Det bliver en 6-tal. Tak til par nummer 3. Og dermed så er stillingen... Nu er det jo en lille smule analogt det her, hvor vi render rundt og skriver lidt og sådan nogle ting. Men sådan er det, når man ikke har en computer her. Det er jo sådan, at i øjeblikket, før at vi har lagt det sammen med publikumstemmer, så har vi på en 3. plads par nummer 3. På en 2. plads par nummer 1. Og på en 1. plads efter dommerens votering, par nummer 2 med 9 point. Men, det hele det kan jo nå at ændre sig endnu, for om ganske få øjeblikke, så vil Christine Bille komme herop på scenen og give mig tallene for de 3 pars placeringer. For som sagt, så er det jo dommerens point, der bliver lagt sammen med publikums point, og det sammenlagte resultat, ja, den der har fået flest point, er dermed vinderen. Men faktisk allerede nu, så vil jeg gerne bede de 3 par om at tage plads herude på dansegulvet, sådan at vi kan være klar til prisoverrækkelsen og uddele en bronze, en sølv og en guldmedalje lige her om et øjeblik. Ja, mine damer og herrer, så har vi lagt dommerens stemme sammen med publikumsstemme, og jeg er klar til at kåre vores vinder her i aften. På en 3. plads her i aften har vi et par, som i den grad gjorde sig umage. Som undervejs i showet var udfordret med alt, der fløj omkring den, fald af porcelæn, håndklæder, alt, hvad der overhovedet var på deres kroppe, landede nede på gulvet, men det forstyrrede mig ikke. Derfor har de fortjent en fantastisk bronze her i aften til par nummer 3. Tillykke med det, og jeg håber, I vil danse ud i livet. Og hvor I end er, så håber I har det godt. Tak fordi I vil være med. I kommer igen næste år. Ja, de havde den hårde dons. De var de modigste af alle dansere. De var nemlig det første par på gulvet her i aften. Par nummer 2 blev en meget fortjent 2. plads. En sølvvinder til par nummer 2. Eller par nummer 1, undskyld. Bøg sølvvinder. Tillykke med det. Jeg vil anbefale jer at starte med at danse. I har det i jer. Ha' en rigtig god aften. Og dermed så har vi fundet en vinder her i aften. Nemlig par nummer 2, som blev simpelthen guldvinder her i aften. Vild med Kig Ind-prisen 2005. I en fantastisk cha-cha-cha. Tillykke med det. Håber, I kan bruge det senere på aftenen. Tak skal du have. Ja, og således fik vi sluttet vores Vild med Kig Ind af her for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Ha' en rigtig god aften. Vi ses igen næste år. Hej hej. Tak for nu.